Han døde instant. Kommer en bil. Ja. De stopper. Hvor det er? Siden jeg. Øj. Det er de kede af, det der. Ja, de stopper midt derude. Jeg nok ind. Kan vi springe bilen i luften, eller? Det er en stor bil lige ved. Ja. Jeg flankerer. Ja. Er I ude af bilen stadigvæk? Fik et kill. Nice. Der er nogen tæt på os med en bil i over bakken. Ja. Mikkel, kan du redde mig? Nå, nu kommer Arndt ind og spiller Players Unknown Battleground. Så kan vi tage ham med os. Godt, Mikkel. Fuck, nu går det smokes. Og sindssygt på. De skyder stadig efter mig. Jeg skal satme lige se, om de har et 4 gange. Outside. Jeg kan også høre dem snakke. Fuck, jeg godt brugt Red Dot. They were just outside. Shot me. De små Quite a børn. bit. Ja. De er nede i etage, eller hvad? Ja. Jeg har overetagen. Jeg tror, jeg siger. Fuck, jeg rammer dårligt. Fuck, jeg rammer dårligt. Pas på. Hello guys! Hello man, we gonna kill you! De er døde. Hvordan taler jeg endgame? Ved at holde T nede, eller hvad? Goddag. Så. Fik ham. Headshot. Han døde Er der en, der har instant. medic? Der lå en ud af mig. Fik ham. Fuck, jeg ramte ingenting med den der bierskåb på den afstand. Er der flere? Ja, han døde instant. Fuck, død der, mand. Ja, men jeg kan heller ikke ramme ham. Fik ham. Ej, jeg ramte ingenting. Jeg er altså ikke så god til at ramme den der fucking fyre. Den er på single. Gik jeg ned med det samme? Ja. Der er nogen oppe på bakken. Fik ham. Ja, Lad os det var instant. Tag medkit, Mikkel. Jeg har... Fuck man, jeg har ikke medkit. Kom, Thomas. Nej, heller ikke. Okay. Jeg ser 2. Han døde. Nice. Jørgen smidt os. Medkit, painkillers! Fuck, jeg bliver skudt derovre fra. Ja. Og der er nogen op her. Fandt ham den anden, han skyder for os. Det er en nugget. Ej, mand. Fuck, han fik mig med headshot, mand. Vi har et game mere, eller hvad? Damn.
Han er knocked. Hvorhen? Han Han lyder som om han er i bygningen næsten hele tiden. Kan du stærkt se det? ja. Han er lige bag muren. Er det Rødhus derhen? Ja. Dø da for satan. Jeg ser ham. Fik du ham? Ja, han er død. Nej, en skid. Jeg kan altså høre nogen. Jeg ser en. Hvorhen? Op på taget. I huset foran. Ja. Nu ved hans mate, at jeg er her, så du skal bakke min ryg ind fra den røde. Jeg holder øje med ham over ved tønderne, men jeg kan ikke se ham. Han må ligge der og gemme sig bag et eller andet. Ja, vi venter lige til cirklen, den kommer. Der render en bagved os. En bag ved os? Ja. Kan du se ham? Ja, han er der. Fik ham. Han er død. Og de andre, de er over ved tønderne. Kan man ikke komme over her? Han er der, han er. Han kan skyde benene på dig, han kan skyde benene på dig, du skal frem. Sådan, mand. Min egen! Så så jeg en bag ved os. Fik du ham? Ja. Jeg synes måske, så var en bag ved os. Bagved. Nej, nej.